Og velkommen til Broom Road, en strikkepodcast. Jeg hedder Maria, og jeg vil det næste stykke tid fortælle lidt om mit strik og mit garn. Og jeg skal også fortælle lidt om strikkeåret 2020. Velkommen til. Det er så dejligt, at I er så mange, der har lyst til at følge med. Nu har vi rundet 600 abonnenter herinde, og det er jo super, super fedt. Jeg er virkelig glad for alle, der har lyst. Jeg kan godt se, at tallet det går lidt op og ned. Så er der 2 nye abonnenter, og så er der 4, der hopper fra. Og det er helt okay. Man skal kun kigge med herinde, hvis man har lyst. Jeg kan se, at der kommer virkelig mange nye podcaster til lige nu. Og jeg må indrømme, at jeg kan slet ikke følge med. Altså, jeg har nogle faste, jeg ser, og så har jeg ikke tid til mere. Men jeg kan godt se, at der kommer lidt lyset af vinduet her bag ved mig. Det håber jeg ikke kommer til at ødelægge noget. Jeg sidder ved vores krægerbord ligesom sidst. Jeg sidder bare på den anden side, for der ligger lige en stor fjernstyret bil og fylder det hele på den anden side. Ja. Hvis vi skal starte med, hvad jeg har på, så er det min Odessa bluse fra Divine Knitwear, som jeg har teststrikket. Jeg har fortalt om den før. Det jeg bare lige har gjort i går, jeg har strikket en ribkant på forneden. Før der var den med rullekant, sådan var den i opskriften. Og det kunne min mave bare ikke helt forene sig med, at den skulle rulle op, så kom den til at stumpe lidt, og den er egentlig lang nok. Så nu gav jeg den lige en 3-4 cm rib, og nu tror jeg faktisk, at jeg kommer til at bruge den en del mere. Og så alligevel, så er den jo stadigvæk grå, så det, jeg ved ikke, hvor meget jeg reelt kommer til at bruge den, men jeg synes, den har sådan nogle dejlige, flotte ærmer. Og så er det jo med drejet rib. Ja. Så tænker jeg, at inden vi lige går i gang med færdigstrik, så kunne vi lige snakke lidt om sidste år, strikkeår. I går, der havde jeg lige en sygedag på sofaen, og det gjorde, at jeg fik tid til at tælle de banderoler op, jeg har gemt fra sidste år. Og jeg havde strikket næsten 50.000 meter garn, hvor jeg havde gemt banderolen. Og så derudover så har jeg strikket en masse uden banderole og en hel del for cones. Så jeg tror måske nærmere, vi er oppe på de 60.000 meter. Og det er fordelt på 61 færdige projekter. Det er jo helt vildt. Og jeg har på ingen måde ambitioner om nogensinde, at jeg skal strikke så meget igen. Altså jeg kan også, der er mange, der skriver det på Instagram lige nu, at de kun vil strikke det, som, altså de vil nyde at strikke, og de vil ikke strikke bare for at strikke. Og sådan har jeg det jo også, og jeg synes jo heller faktisk ikke, at jeg strikker for at strikke. Altså jo, jeg teststrikker en del, og der er selvfølgelig en deadline på. Men jeg siger jo ja til det, fordi det er noget, jeg har lyst til at have. Og jeg nyder at strikke det. Og så er jeg bare en, jeg strikker ret hurtigt. Så der går også en del garn til, og jeg når en del projekter, fordi jeg er ret hurtig til at strikke. Når det så er sagt, så havde jeg barsel det meste af sidste år med et rigtig sødt og fornuftigt barn, der var god til at sove 4 timers formiddagslur. Og det gjorde bare, at jeg kunne nå en hel masse. Og sådan er det jo bare ikke, når man er tilbage på arbejde. Nu har jeg nogle 2-3 timer om aftenen, hvis jeg er heldig. Og så har jeg min, så når jeg selvfølgelig lidt ekstra i weekenden, men ellers så står den jo altså meget på børn og leg. Ja. Det var lige lidt om det. Så er der færdige ting. Jeg viste sidste gang, at jeg var i gang med at teste overvintring-kjolen af aftenstrik. Og jeg viste, at jeg var færdig med den her. Prøv at se, om jeg kan den rigtigt. Den her, som havde fået en forkert strikkefasthed, og derfor er blevet sådan lidt for stor og lidt for løs. Men altså, jeg synes, det er rigtig fint i den, og vi bruger den faktisk en hel del. Det, der bare ærgede mig, det var, at når det var et teststrik, at jeg så ikke kunne gøre det ordentligt og ramme strikkefastheden. Så prøvede jeg jo igen med noget andet garn, og der ramte jeg den heller ikke, strikkefastheden. Men den er jeg også blevet færdig med nu, det kan jeg ikke huske, om jeg var sidst. Jeg tror måske, at Kaja kan passe den. Det kan godt være, den er lidt for lang på ærmerne, men så
hvor man smøger op, eller strikke en ny ribkant på, måske. Men jeg er stædig, så da hun så, inden jeg så søgte tester til overvintring kofte, så meldte jeg mig på i EU tro på, at nu kunne det lade sig gøre, og det kunne det. Den første her, den er strikket i finuld fra Rauma. Den her, den har jeg strikket i Panilla fra Filcolana. Og så skiftede jeg fra træpinde til metalpinde, og nu er strikkefesttiden bare lige øjet. Mønstret, det er godt nok også, det var en rest finuld fra kjolen her. Jeg synes bare, at den er så sød, altså så nuttet, og den sidder ret godt til på Kajas tykke babymave. Så vi bruger den rigtig meget, også fordi at det er lige nu, hun passer den. Jeg tror ikke, der går... Altså om et par måneder, så kan hun ikke passe den mere. Så det er lige nu, vi skal bruge den. Og jeg er helt sikker på, at hun skal have en mere. Og jeg er også helt sikker på, at Thea, hun skal have en. Det her, det er jo... Opskriften er ligesom delt i to. Og jeg har jo så testet den lille. Det her, det er størrelse 1 år. Så jeg skal lige have købt opskriften på de næste størrelser, så jeg kan strikke til Thea i størrelse 3 eller størrelse 4 år. Og jeg ved, at Enya, hun er ved at arbejde på en... voksenopskrifter, som har samme strikkefasthed. Og den har jeg allerede budt ind på, at jeg rigtig gerne vil teste for hende. Og så jeg, at Maja fra Jaffelof, eller hun hedder Jaffelof på Instagram, men fra Løs på Tråden podcast, hun satte noget Pernilla til salg, fordi hun har haft lidt dårlige oplevelser med det. Jeg vil så sige, jeg synes, altså jeg kan godt se, at den nuller, men det der med, at den voksede, det har den altså ikke gjort for mig. Men hun har sat 7 nøgler af den brune og 7 nøgler af den lyserøde Pernilla til salg, og det købte jeg. Så min kofte, den skal være lyserød med brun mønster, tror jeg nok. Hvis jeg har nok af den her finuld til mønstret, så tror jeg måske godt, at jeg kunne finde på at gøre det i stedet for. Det ved jeg ikke lige. Den er også pæn med den brune, men... Og så har jeg jo noget af den her. Det kunne så være, at jeg strikkede kofter til pigerne af den. Eller fandt på noget andet. Yes. Så har jeg haft gang i noget andet. Noget andet til at strikke. For A Nordic Knitting Tale. Hun har jo en opskrift på en popcorn sweater til voksne, og den er hun gået i gang med at lave til børn, og opskriften er udkommet. Men jeg har testet til begge piger. Det her, det er Kajas i størrelse 1-2 år. Og det her, det er Theas i størrelse 2-4 år. Jeg har så kommet med feedback, og den her, den lille her, den sidder til på Kajas, selvom hun faktisk kun lige er 1 år. Og det her, det er Theas, og den er for kort. Så jeg kommer med feedback, og jeg ved, at i den opskrift, der er udkommet, der er den længere. Der er ekstra omgang i bærestykket, og der er nogle ekstra centimeter. Og jeg er faktisk, i går på min sofadag, slog jeg op til en mere. Så jeg er i gang med at strikke en ny til Thea, så hun kan få en, der passer. Og den anden her, den kan Kaja jo så heldigvis snart passe. Så det er så fint. Hvad skal jeg mere sige? Jeg har strikket i Malou Light fra Lanyards. Og det ved jeg faktisk ikke helt, hvad jeg skal synes om. Jeg har fået det i forbindelse med teststrik. Jeg synes, det er jo sådan et... de her blå garner. Og... det er virkelig lækkert blødt og sådan, og jeg synes faktisk bare ikke, det er særlig rart at strikke af. Det er sådan utroligt dødt og hårdt, og det gør lidt ondt i mine arme at strikke med det. Jeg synes i forhold til Drops R, som jeg lige har strikket en trøje i, der er det bare... Jeg er ikke super fan af det. Men altså resultatet er lækkert blødt. Det er det. Jeg tror ikke, jeg selv kunne finde på at betale. Altså, det er et forholdsvis dyrt garn.
Og det jeg kunne ikke selv finde på at betale for det og bruge det til et projekt. Så det er jo, man kan sige, det er noget af det, der er sjovt ved at til strik, det er jo også, at man får lov til at prøve noget forskelligt garn, og finde ud af, om det er noget, man selv har lyst til at prøve. Og det er det her i hvert fald ikke. I opskriften er der også brugt et andet garn fra Langjern, som er sådan et form for bomuldsgarn, så vidt jeg lige husker, som er sådan meget luftigt. Og jeg kan se, at dem, der har strikket det, de har virkelig også fået nogle pæne resultater. Så det kunne man jo overveje, hvis man har lyst til at strikke. Jeg synes i hvert fald, den er de er fine. Og jeg tænker, at jeg lige sætter speed på den her, så til at hun kan få sin trøje. Hun er ret træt af, at hun ikke kan passe den her. Men den sidder altså lige over buksekanten. Det ser ikke så smart ud. Ja. Så viste jeg sidste gang, at jeg havde fået garn. Jeg havde i hvert fald fået silkemohæren hjem til denne her, som hedder Anai. Jeg skriver det. Sweater, som også er teststrik fra Divine Knitwear. Og opskriften kommer lige om lidt. Og jeg synes, jeg skal gå ind til hende og se de forskellige, der kommer. Det er en meget oversize, løs sweater med en rullekrave, som er strikket i drejet rib. Så har den også en lang drejet rib på ærmerne og bred rib nederst. Den er strikket, man slår op i nakken, strikker ned under armene, samler op til skulder, strikker ned under armene, samler og kører rundt. Men der er bare, tror jeg har sagt det før. Det ved jeg har sagt det før. Jeg elsker Carries opskrifter. De er så sjove at strikke. Der sker noget hele tiden, og der er virkelig bare tænkt over alle detaljer. Altså, jeg synes hun er så dygtig til at lave opskrifter, og ja, det er en fornøjelse at strikke det, fordi man bliver overrasket. Det er nyt hver gang hun kommer med en opskrift, og jeg tror ikke jeg bliver træt af at strikke dem. Den her, den er strikket i Tibet fra Civic, tror jeg så det hedder. Og en tråd af det, og to tråd silkmohair, og der har jeg købt ved Smuksak. Tibeten, det er sponsoreret. Ja. Jeg ved ikke, om der er så meget mere at sige om den. Den er mega fed. Den er sådan lige lidt cropped. Ja. Altså til bukser ville jeg måske godt have haft, at den var lidt længere. Det kan man sige, det kunne jeg jo bare have gjort. Men jeg har ikke lige, det har jeg ikke lige tænkt over. Så jeg tænker, at den må, den bliver god over kjoler og højtællede bukser. Den er virkelig blød. Virkelig lækker. Så den er jeg meget glad for. Så har jeg en færdig ting mere, som også er teststrik, og det er teststrik for, det er også for Carrie, men det er også for Filcolanas efterår vinter 2021. Ja, så der går lige lidt tid, før de kan strikkes. Men jeg har været heldig at få lov til at teste. Det her, det er Clint blusen. Den er også sådan lidt oversized med en stram kant, og den ser altså sådan her ud. Det er et, og jeg skal lige sige, jeg har ikke vasket den endnu, så det kan, mønstret kommer nok også mere tydeligt frem, når jeg lige får den vasket. Og det er det samme mønster, der er på ærmerne. Og som er i, der er lige et lille stykke her i halsen også. Den er virkelig flot. Den er virkelig, virkelig flot. Og jeg synes, den sidder rigtig godt på mig. Den her, den er strikket, det er den størrelse medium. Og normalvis så strikker jeg størrelse large af Carries opskrifter, men fordi at Filcolana har nogle andre mål og sådan noget, så blev vi enige om, at det var nok medium, jeg skulle strikke. Og den sidder virkelig godt og oversize, og den er så fin og elegant.
Det der så er, jo, den er strikket i Peruvian Highland Wool, som jeg jo altså har fået af Filculana. Og jeg har lige fået opskriften til en nederdel, der passer til, som har det her blonde stykke i livet, hvor der også er en løbegang til elastik, og så går den til ned. Ja, omkring knæhasen, der starter en slis på den her længde, og på hver side af slisen, der er der lige et stykke med, med det her blonde mønster. Så den skal jeg i gang med. Deadline var egentlig her i januar, men det er blevet sat til marts, så jeg tror altså lige, at Theas popcorn sweater, den får lige lidt opmærksomhed først, og når det så det bliver for hårdt for hænderne, så slår jeg op til nederdelen. Så det kan godt være, der bliver slået op i morgen måske. Man kan så også sige, når først jeg kommer over blandet stykket på den, så er det ret meget bare rundt og rundt og rundt. Så jeg glæder mig lidt til det der sæt. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg kan kunne finde på at have det på sammen. Det håber jeg, for jeg tror, det kunne blive mega fedt, og så med hvide sneakers til. Det tror jeg kunne blive et rigtig fedt sæt. Så jeg håber, at jeg kan tage mig sammen og tage det på. Ja. Det var færdige ting. Og det var jo faktisk kun til strik. Og lige nu, ud over nederdelen der, så har jeg ikke gang noget til strik. Så ved jeg jo, at der kommer en overvintringskofte til mig selv. Og jeg tror ikke, der går så længe, før den kommer. Og så har jeg også et andet samarbejde i gang med noget til strik. Og jeg ved ikke lige helt, hvordan og hvorledes endnu. Men der går i hvert fald ikke længe før, at der kommer gang i noget med det. Det skal jeg nok fortælle mere om, når det kommer. Ja. Så i gangværende, der har jeg min popcorn sweater. Så har jeg jo også stadigvæk min Ophelia sweater. Og den er ikke kommet videre med. Men jeg kan mærke, at jeg snart har behov for lige at bruge de der par aftener på at få strikket, altså få samlet op til skulder og få strikket herned. Sådan så jeg har den bare strikket rundt på i kroppen. Så jeg kommer videre med den, fordi jeg glæder mig rigtig meget til, at den er færdig. Så det kan godt være, at den, når popcorn-sweateren er færdig, at så vil jeg lige have lavet den klar, så den er nem bare at strikke rundt på. Men ellers, så det jeg er i gang med, og næsten færdig med, jeg bliver i hvert fald færdig i dag. Jeg havde håbet, at jeg lige kunne nå at blive færdig til nu, men det er mine sugar socks i gul og grå, eller brun. Og jeg har lige nået at lave den ene strømpe færdig, og så mangler jeg lige at sætte en hæl fast her på den anden. Jeg strikker jo to på én gang, og jeg tror, at jeg plejer at strikke tåen også på begge to. Men jeg har det gule, det er Arveta fra Filculana, men det grå, gråbrune, det er Javol fra Langjerns. Og inde i den, der er der jo en... Nu er det lige en anden farve, men sådan en forstærkningstråd her. Og der er jo kun lige en ende på den. Så derfor har jeg strikket dem hver for sig. Og det er jo så også det, der gør, at den lige mangler en hel nu. Men den får i hvert fald en hel i dag. Og så har jeg et par færdige strømper. Og så er min plan jo egentlig, at med strømper, at så vil jeg prøve at slå op til, som jeg fortalte sidste gang, de der balderstrømper fra Knit We Do, som jeg købte som en del af den adventskalender, jeg havde fået derfra. Som jeg vil strikke i det garn, der også var med der. Hendes eget nye strømpegarn. Men jeg kan også mærke, at det her flerfarvestrik, det har fanget mig lidt. Og jeg har jo før snakket om, at jeg havde været i gang med at strikke nogle luffer. Nogle luffer til Kasper med Star Wars. Hvor der er stormtrooper på den ene side, og på den anden side, når man lægger hænderne sammen, så er det Darth Vader. Og man kan se, her er en luffe, og her er en anden luffe. Og jeg har været i gang, ja, sidste år, det var mit første forsøg på flerfarvestrik, og det er ikke videre godt. Eller jo, det er blevet godt, det er for stramt hernede i starten, og så herop går det egentlig okay. Men ja, det er i hvert fald en ommer. Men jeg kan så også bare mærke, at det er jo egentlig et stort arbejde, og jeg tror ikke på, at han kommer til at bruge de her luffer nok i forhold til, hvor meget arbejde jeg skal lægge i dem.
Så jeg tror, jeg gør det, at jeg trævler ham op. Så vil jeg prøve at lave det om til, at jeg kan lave strømper med det. Sådan, så når man sætter fødderne sammen, så er der waiter der i stedet for. Og jeg, der er 72 masker på strømperne, og så mange skal der, eller nej, på lufferne, og så mange skal der ikke være på strømperne. Så det skal jeg lige have regnet lidt på. Man kan sige, at der er ikke så meget at pille af. Så det bliver måske noget med, at hans hjelm den kommer til at gå sådan lidt mere ind eller et eller andet. Men det kunne jeg godt forestille mig, at jeg lige bliver nødt til at prøve af. Ret snart. Ja. Så er jeg blevet spurgt omkring et samarbejde. Og det er en strikkebutik, der hedder By Åsberg. Indtil videre er det kun en, er det en webshop. Og hun har også en Instagram, der også hedder By Åsberg. Det var Mette, der skrev til mig, at hendes garnbutik skal have vokseværk her i 2021, og hun søgte nogle ambassadører, om jeg kunne være interesseret i det. Det har jeg ikke. Jeg har ikke prøvet at være ambassadør for nogen før. Hun har ikke prøvet at have ambassadør, så det er sådan lidt, nu prøver vi. Og jeg ved, at hun har spurgt flere, og derfor tænker jeg, at det kan godt være, at der er flere og også podcaster, der har et samarbejde med hende. Og jeg tænker ikke, at jeg kommer til at bruge, altså, det bliver ingen reklamesøjle, det her. Men jeg vil sige, at lige nu, der er det dropsgarner, hun har på sin, kommer solen ind, dropsgarner, hun har på sin webshop, og at lige om lidt, så udvider hun med sandness, og forskellige strikkepinde, og noget strikkelir. Så det bliver lidt spændende at se, hvad der hun får med. Jeg tænker, sandhedsgarn, det ved man da i hvert fald, hvad er. Og jeg tror, jeg skal i gang med noget babystrik. Jeg har en veninde, der venter sig. Og der kunne det godt være, at jeg skulle bruge noget sandheds, hvad hedder den, marineuld. Jeg synes i hvert fald, det er meget af det. Jeg mener, det er det, der er brugt i kærlighed på pinde, der er anbefalet der. Så det kunne godt være, at jeg skulle kigge lidt på det, når det kommer. Jeg mener, hun skrev til mig, at sandhedsgarnet det kommer i marts, men at de andre ting de kommer løbende fra nu af. Og i april, der åbner de en fysisk butik. Kommer lige en traktor. Der åbner de en fysisk butik i Aarhus. Så der kommer til at ske lidt, og lige nu ja, er der dropsgarner derinde. Og jeg har fået en rabatkode, som I kan bruge. Som en del af samarbejdet der, får jeg rabat på det, jeg køber, og jeg håber, at hun vil give til en giveaway på et tidspunkt. Ja, det skal vi lige have snakket om. Men jeg har fået en rabatkode til jer, og I kan gå ind og få 20% på hele webshoppen indtil den 10. februar. Og koden det er BROOMROAD20. 20% får I så. Og så tænker jeg, at når hun har fået de nye varer også fra Sandnes, så får vi en ny rabatkode til jer. Så jeg håber, at I har lyst til at gå ind og kigge. Og altså, grunden til, at jeg har lyst til at støtte hende, det er, at hun er ung og har lyst til at prøve det her garneventyr af. Og det kan jeg virkelig sagtens følge. Hvis jeg ikke havde børn, så tror jeg også godt, at jeg kunne have haft lyst til at prøve at åbne en garnbutik herude vestpå. Jeg bor i et område, hvor vi ikke lige har en garnbutik, og jeg tror efterhånden, at der rigtig godt kunne være et marked for det. Men de der butikssteder, det passer bare ikke lige ind i vores familie. Så jeg vil rigtig gerne støtte op om en, som har lyst til at prøve det af, og følge sin drøm og sin mavefornemmelse, og så ser vi, hvor det bærer hen. Jeg tror måske, at tabletten prøver at fortælle mig, at jeg ikke har så lang tid tilbage. Så jeg prøver lige at pause den, og så vender jeg lige tilbage. Nu har jeg fået lidt teknisk support af min mand, og jeg kan bare lige hurtigt nå at sige, inden at der kommer børn, at By Bastrup Marie har sat gang i en knit-along, der hedder Bastrups 1000 farver, hvor man skal strikke farver derude af sin comfort zone. Og jeg strikker jo altid i farver. Den grå her, den er ude af min comfort zone, så jeg har sådan lige tænkt, hvad jeg lige skulle finde på. Men jeg har snakket om, at jeg vil strikke One Way og Another Hat i de her farver sammen, og de er i hvert fald ude af min comfort zone. Så det bliver mit bidrag til den knit-along. Og jeg synes, I skal gå ind og se inde hos Marie på Instagram, hvordan man kan være med.
Man skal være færdig inden den 5. i 3., så det tænker jeg godt, jeg kan nå med en uge. Ja, det var bare lige det, jeg ville nå at have med, og så havde jeg egentlig nogle gaver, men det bliver lige en anden gang. Tusind tak, fordi I har siddet med i det her rodet klip. Det beklager jeg virkelig. Nu burde der være styr på grad igen. Jeg ved ikke lige. Den synes jeg ikke lige, det var dagen. Jeg har desværre ikke tid til at lave det om, så I må leve med det. Det håber jeg, I kan. Vi ses snart igen. Hej!